Det er også igen. Her, der får I lige lidt run bird run. Hvis I kan se det, er det Luca, der spiller. Elektrovitik. Må jeg prøve? Jeg tvivler. Du skal lige gå. Sådan noget, for at I kan se det. Så alle sammen. Kan I se her? Luca han tager en pro. Og op med Luca. Ja. De skal jo kunne se at spille. Ja, men jeg kan ikke se mig selv spille. Jeg skal på sådan noget. Web. Alle sammen, kan I se nu? Vi tager højst den her på 2-3 minutter. Shit. Okay, bare prøv igen. Ja, okay, nu spiller jeg så i den. Okay. I får lige et andet spil frem. Jeg tror, det er Crash Route. Fuck. Ej, kom nu altså, hvor svært kan det være? Ja, det siger jeg altså også. Vi har seere, der venter her. Hipsterval. Ja. Hipsterval, det er sådan ikke noget særligt kendt, men det er nogle spil, man spiller med det. Og her er min figur. Det er så ikke en figur. Men det er sådan en, man starter med. Det starter chicken. Og den der fik jeg så Baby chicken. Og der er alle mulige, man kan få. to. Big Fat Pig. Og den der, den er også spillet ved. Indtil han får PewDiePie's hund. Ej, kan man det? Ja. Og det er der. Frankenstein. Og det er der. Dragen. Ja, der er også så. Ja, det var så det. Så tager han lige Unihorse. Jeg tror, jeg vil sætte dragen, det er så for. Han spørger også med ild. Okay, der. Vi tager den cirka på 4 minutter, den her video. Vi over. Nej, fuck det. Og pis. Ja, hader godt det. Ja, det behøver jeg ikke at se det her. Nej, det er bare en video. Så kan I hygge jer lidt med mig, mens. Vi vil måske lave noget merchandise til jer. Der ser skolevandet ud. Men hvis vi ikke gør, så bare skriv til os, om vi skal lave noget. Ja, og hvad vi skal lave. Ja. Fordi vi kan jo lave parfumer og t-shirts og hvad vi vil egentlig. Vi kan bare ikke lave våben. Så husk, ikke lave våben. Bukser, caps. Jo, caps må I gerne. Men ikke sko. Eller bukser. Det gider vi ikke. Så skal der også. Eller vi har kun lidt tid til alt muligt. Så altså vi går i skole og alt muligt, så tænker jeg lige om med hvad I tænker på. Det kan være lidt farligt for os. Med alt det der keramik og sådan noget. Ellers skal vi have. Så vi runder den af på 5 minutter og ikke mere.
Så. Ses om 3, 2, 1. Noops! Det er løgn! Det er fucking løgn! Undskyld!